Nu kommer den nye del af Dr. Ben John og Master Player. Master Player, din hælder. I dag har jeg lavet en drik, som hedder spiselig drik. Jeg putter ned i denne drik, ikke til en Jolly French. Så, lad os se, hvad der sker. Sometimes I feel like throw my hands up in the air. I know I can count on you. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. But you got the love I need to see me through. Okay. Minecraft. Single player. Okay. Wow. Oh shit. Jeg er inde i spillet. Fuck, hvor vildt. Åh, sand er det nu. Jeg har brug for at hugge lidt træ. Sådan der. Godt. Næsten. Sådan der. Så skal jeg bare finde en ko. Der er en. Løg! Åh, shit. Det var vildt. Det var tæt på. Kunne I lide Dr. Ben John og Master Player 2?